Der Frank und die Mia. Guten Tag. Herr Posch. Hvorfor sender du ting til Frank, Michael? Michael Karø, se jo Frank varm. Ja. Ej, helt der. Jeg troede fandme, du var færdig med. Hvad fanden? Hvad er det, der pester af, mand? Så det er dit blad, det der. Hvad sagde jeg? Det var Michaels.